På en gård ved Sønderseltum i kanten af Store Vildmose bor Kjeld Jonstrup og hans kone Kirsten sammen med alle deres dyr. Her er køer og heste og grise på marken. Vi er jo helt ligesom her i menneske. Når man ved, hvordan, hvor dyr de er her, så har man faktisk også godt med dag, da de skal afsted. Jo, kom. Her høns og gæs. Ja, det er godt. Og når ja, vilde fugle. Vi har så utrolig mange fugle. Det er sommer. Det er sgu varm. Ja, det er fantastisk. Altså, det er jo tegn på liv. Altså, det kan jeg godt lide. Det kan jeg. Kjeld kalder sig den glade bondemand. Så Persen. Det er sulten. Og der er rigtig mange ting, der gør ham glad. Det må jeg sige. Stå og kigge på grisen. Jamen, du er effektiv. Nej, det er jeg kanskje, men jeg er et lår. Den glade bondemand er ekstra glad i dag. Det er blevet den 13. maj, og endelig skal limousinerne ned i engen, hvor græsset er blevet fristende grønt. Vi er 20 dage bag af det. De plejer at komme ud i sidste del af april. Men det er ligesom med svalerne. De er også 20 dage bag af det i jord på grød, og det er kål, vi har de april måned. Så det er først noget, der er noget græs derude. Men i dag sker. De kan mærke, at de skal afsted, fordi de har set, at vi har kørt ud og hjem i engene, så de ved godt, at de skal derud. De har fulgt på hele formanden. De har store ærgerne kigge på, og det ved de godt. Altså, de er klar. Og vi har fravandet to kærl, der er store, og der er seks bitter, der skal med derud. Det er altid spændende med de bitter kærl, med de skal følge med. Der kærl er jo ikke vant til at skal med ud i engen, som moren og jo i mange, mange år. Så derfor er jeg sådan lidt, ja, at lede mig til de derude. Det plejer altid at gå godt. Det plejer ikke at være nogle problemer. Nu må vi se i dag. Det vi gør, det er, at jeg er foran på ATV'eren, og jeg prøver at bremse dem lidt ned. Det vi er sikre på, at kalden de er med, og de er for tåret de sving, de skal have. Så når vi er ude på vejen ude i hængen, så er ingen problemer. Ja, kom. Vi kører. Ja, vi kører. Men lige de her sving, vi skal have her i starten, det kan godt blive lidt sjovt. Kom, Bajsan. Kom, Bajsan. Kom, Bajsan. Ja. Ja. Tag du. Nej, lille ven. Limousinerne er godt på vej ned til det grønne. Også et andet sted på gården er der fremdrift. I Kjelds garage. Det lyder så flot, men det her det er jo ikke engang partiet til den nye butik. Det er herfra, han sælger sine kødprodukter. Alt det der, det fik vi rødt væk, så vi kom til at lave det ved et butik. Og det går rigtig godt, det må jeg se. Det er det, jeg imponerer også. Så kunne vi få fryser og køleskab og sag i det, ikke? Og vi får lavet jo sådan noget, at vi kan hænge vores spejepølse på til modning af det. Der kommer fryser op herover. Vi skal også have køleskab. Det er jo andet lige, hvordan vi får indrettet, men vi får indrettet på en eller anden måde. Men i hvert fald vil vi have, jamen vi kalder pakkebog, men altså det er altså bog her, hvor vi kan lægge tingene for på til kunderne. Så, og der bliver jo godt med lys, ikke? Vi har faktisk snakket, vi har også store forventninger til, at vi snakker om, at vi skulle have sådan et træknormersystem her udenfor. Men det vil jeg også nu lige se. Ikke alt er fryd og gammen hos den glade bondemand. Som vi fortalte i forrige afsnit, var der problemer med vejboden. Vi har haft en grim periode med, at der er nogen, der har lemt og betålt. Det har faktisk været lidt træls. Nu er båden kommet hjem til gården. Det er ingen tvivl om, hvor jeg vejbåden angår, så kommer vi til at miste strøjfer, altså vi kommer til at miste bitte kun der. Men så når de kommer her ud fra butikken lav, så håber vi på, at de dykker ned ud og fryser og ser, hvor ude. Ål og griseprodukter, dem kalder vi griselene. Og ål og okse, vi sælger, det kalder vi hubert. Hvad siger? Hvad siger?
Kom. Sådan. On, girls. Der. Sådan. Kom. Hold dig, Peter Vand. Sådan. Limousinerne. Klar svingende ned til engen i fin stil. Come on! Kom, her er din lille ven. Kirsten agerer bagtrop og kodriver. Det går rigtig godt. Bedre end forventet. Så jeg er godt tilfreds. Nu skal vi bare lige have den gamle med her. Hun går ikke så hurtigt. Kom så. Hvad se? Det var godt, tøseren. I gamle, vi vil føle sig til sidst. Ja. Har svært kunne være. Det var lige efter bogen. Det var lige efter bogen, ja. Så nu får de en god sommer her. Og hvad er det, der kommer der? Ja, det er jo andet. Det er noget arkæt, det. Det er noget af, der skal have dyr ud også. Der var 117 lejere herude engang. Der er ikke engang, at man tog høstlættet ud det hele. Der var en anden små parceller, bitte parceller, der blev tog høreslet på. Vi er tre tilbage. Hey, kom herud, bosseren. Hey, det er bitte mig. Og gør den hårde arm, for sidst går arm kaldt bitte mig. Det var hans hele liv. Bittemand lever det frie liv. Lidt ligesom de mange fugle, som vi har fortalt af Kjeld, vild med fugle. Han har sat 100 stærkasser op. Svalerne bygger selv deres reder, men lod vente på sig dette forår. Der er borger herovre ved Kjeld og Kirsten, og så når det ved at blive lidt koldt, så når man er til Afrika, så flyver det af til Afrika. Og så når det ved at blive lidt varmt heroppe i Vesteuropa igen, så kommer han herop igen næsten samme dag, og i jord er så lidt senere. Der er jo ingen teknik. Det kan mere den skænden gang, for I går. Nej, det er imponerende. Det er imponerende. Og der er leget i det samme bolig, som der her sidste år. Det er helt vildt. En svær dag sviner jo lidt, og det skal han også have lov til. Det, når der vil flyve så langt for at besøge os, så skal han også have lov til at svine lidt. Arne, det var godt nok lige strengt nok af på bilen. Så vi lukker. Og så bøger de så uøje tagskæg, altså uøje tag, rundt omkring garagen. Og sidste år, det er værd, for det blev talt mange gange, når der var børn herude. Der var 40 redder, svalerredder. Nu er svalerne kommet 3 uger senere, end de plejer. De er i gang med murer. Kan du se det? Ja, det er nyt. Men der er også noget at reparere på. Ja, det er en skøn fugl. Jeg kunne ikke godt lide svalen. Knap så frie er Kjelds ænder, gæs og høns. Jamen her har vi har fået lunette jo og ænder og gæs. Det er jo krav vedrørende fugleinfluenza, så det fik vi en påmindelse om i Fødevarestyrelsen, at vi skulle have net jo. Det var noget en muffel. Så en 58 kvadratmeter net, det kan jeg godt hænge i her og der. Så, men vi fik jo, og nu er det i orden. Et stort arbejde i orden. Men altså, når det er så, så er jeg også plusser vildt i nettet jo. Det er jo, at krejen og skaden, de kan komme der tage i en. Så det er jo, vi skal også se det ved plusseren ved. Og vi har fået hønsen, de skal jo være minimum 15 meter for ender og gæs. Det er jo andet lige, hvorfor. Men altså, det skal de. Og det er jo så også fået jo og lå nettet jo. Så det skulle være, som det skulle være nu. Vi kan godt lide, når der kommer sådan et hul. Ællinger, gæslinger, kyllinger og sådan noget. Det er dejligt at se. Det er så livsbekræftende at se. Nu skal vi lige have gang i ud af køkkenhavet, hvor kartofler sat. Det er jo inden for et jord endnu. Og så skal vi op efter slagtekyllinger, og vi kan komme i gang med det. Vi skal føre om 2 gris på mandag. Ja. Jeg skal ned til Andersen i Tors, slagteren. Så der er alt det endnu. Det er rigtig dejligt syng. Det er dyren et jæs. Det er jo et par græs. Det er ugøde græs. Det er jo med en gøde.
Så det er en, der er masser af græs, men det er en stærk græs. Men de bliver tø i maven. Men det er også skønt nok at komme om med det, man skal. De går på 12 hektar her. Der er 37 hektar i stykke. Det her hører til Birkelse Hoger, Birkelse Gods, som vi så har forpagtet eller lavet en græsningsaftale med. Så 15. juli, der må vi tage høslet på 25% over. Ah, det er fantastisk at se. Og det gik jo lige, som det skulle. Så skulle vi til at have de daglige ture herude, og det blev skønt. Og der er jo, der er 4-5 stykker, der mangler at få kald. Jeg skal også ud og tjekke røg og sådan noget. Der er, altså, nu er naboerne, nu har de også fået ud i dag. Det er kvægbrug. Jamen, tyren, ham kalder vi Jens. Ja, nu skal jeg have det rigtigt. Jeg viser, hvad jeg ikke kan. Ah, ja. Det var rigtigt, Europæen. Ej, det er altid en stue der, når de kommer herud. Vi har aldrig haft flag her, men vi burde måske øve af, fordi det er godt nok, det er skønt at se. Og så er der selvfølgelig også lidt arbejdslind for os. Det er jo altså, nu går de herude past dem, siger, så er det bare det daglige tog herude, det daglige opsyn. Men vi kan jo holde øvel med dem hjemmefra, hvis de går. Det kan vi jo godt, men altså er herude her, der. Der er altid noget at kigge på. Altid noget at kigge på. Jamen, der er træner. Vi har lige haft 7 kronedyr, der er gode her. Der er dårdyr, der er rådyr, der er weber. Jamen, der er alverdens ting herude. Altså, der er alt muligt fugl og dyr. Det er altså. Kommer du der? Det er jo godt. Det er da skønt at se. Ja, når dagens opgave er fuldført. Der er altid opgaver, der venter for den glade og travle bondemand. Vil du smage i sådan et stykke? Han kan godt lide at snakke, og så selv. Så han brænder jo for det, han laver. Skal vi lige frue? Frue? I næste afsnit skal Kjeld og Kirsten på marked i Blokhus. Og hjemme på gården er det blevet sommervarmt. Grisene forkæles med et køligt bad. Det er svært og negativt.